Min erfaring er, at kommunikation virkelig skaber værdi. Når vi er i stand til at få vores stakeholder til at forstå, bakke op om og gennem deres handlinger medvirke til, at vi som virksomhed når vores mål. Da jeg startede for mange år siden i kommunikation, var en af nøgle succeskriterierne, at vi var i stand til at kunne styre og kontrollere virksomhedens kommunikation. Det har vi nok aldrig kunnet, men i hvert fald er det sikkert, at i dag, hvis vi skal lykkes, så er nøglen det, jeg vil kalde fair kommunikation, hvor vi hjælper med at facilitere hele virksomhedens kommunikation. For at kommunikere fair, er det vigtigt, at vi fremstår autentiske. At vi ikke har nogen skjulte dagsordner, som alligevel på et eller andet tidspunkt vil komme frem, men at vi siger, hvad vi mener, og vi gennem vores handlinger gør, hvad vi mener. Så skal vi være transparente og gennemsigtige i vores kommunikation. For man kan have nok så ædle hensigter. Men hvis det ikke virker gennemskueligt for vores stakeholder, så kan der opnå mistillid. Så skal vi også kunne stå på mål med det, vi siger. Og det vil sige, at vi skal være konsistente i vores kommunikation. Den skal bakkes op af fakta, af gode argumenter, og det skal i princippet kunne efterprøves af andre. Så skal vi selvfølgelig være synlige i vores kommunikation over for de målgrupper, vi gerne vil nå. Og sidst men ikke mindst, så hvis der skal ændringer undervejs, hvilket naturligvis kan opstå, så skal vi kommunikere dem klart og tydeligt og forklare, hvorfor de ændringer er nødvendige. Hvis vi skal lykkes med den opgave, så er det væsentligt, at vi er en integreret del af virksomheden. Vi skal være med som rådgiver til at kvalificere beslutninger på linje med andre discipliner. Og så skal vi selvfølgelig som altid være dem, der styrer og orkestrerer kommunikationen, når en beslutning skal annonceres. Og så skal vi følge en beslutning til dørs, være sikre på, at det rent faktisk når ud til de enkelte målgrupper, det er forankret i organisationen, og vi ser, at vores stakeholder forstår, bakker op om, og igennem deres handlinger medvirker til, at vi når det, vi gerne vil. Det betyder derfor også, at hvis vi skal måle på effekten af vores kommunikation, og hvad god kommunikation er, så er det ikke nok, at vi bare måler på effekten af den konkrete kommunikationsindsats, men at vi også tør stå på mål og måler på, om vores stakeholder har den ønskede adfærd. Og i sidste ende, at vi som virksomhed når vores resultater. Det er klart, at kommunikation hverken kan tage æren eller har skylden, hvis vi ikke når virksomhedens mål. Men vi skal på linje med andre kunne lægge hånden på kogepladen og sige, at i sidste ende er det jo det, der skaber værdi. Det er fair kommunikation, der skaber værdi.